Flertallet af OK-sejlere er modne sejlere op i årene. En af dem er Jesper Bendix fra Middelfart. Her fortæller den flerdobbelte Danmarksmester i kølbåde, hvorfor han sejler OK-jolle. Jamen det er fordi, at vi i Middelfart har fået sig en lille fleet, som er sådan bygget op over et par år nu. Og vi er op og rammer omkring 20 OK-joller. Så når jeg har købt mig en OK-jolle, så er det fordi, jeg kan komme ud og sejle, når jeg har lyst. Og ikke skal have nogen mandskabs, noget mandskab med. Ja, fordi du er jo både dansk mester i Mælkes 24 og i Drage. Men er det slut med det? Nej, det er det ikke. Altså, jeg vil gerne sejle kølbåde stadigvæk, men jeg synes, det her det er lidt en udfordring med det her jollesejlads. Jeg synes, at der er mange ting, som man kan lære, når man sejler jolle. Jeg har ikke sejlet særlig meget jolle før, så jeg har store udfordringer med det, og det tager jeg i stiv arm. Men 53 år, er det ikke lidt for mange år, og så pludselig begynder at sejle jolle? Jo, det er det faktisk, og vi joker også lidt med det, fordi at jeg regner med at slutte af i optimisten. Men jeg føler mig faktisk fit for fight, og jeg tror, jeg har en del år tilbage i OK-jollen. Du har købt en Delps-joll i Vejle, hos Vejle Jagtservice. Hvad kan du sige om den? Jamen, jeg kan jo ikke sige så meget om den anden, at det er en meget fin båd at sejle i. Jeg tror, det virker som om, at selve båden er hurtig med vinden. Altså det er jeg ikke personligt endnu, men jeg tror, at den er god, når man skal sejle med vinden. Men hvad er det med OK-jollen, der tiltæller jer i Middelfart? Jeg mener, 20 styk, det er godt nok mange. Jamen, i Middelfart er der sådan en god klubånd, og der er alle, der er en god bredde på de 20 joller. Der er nogen, der giver fuld gas, og så er der også nogen, der har lidt for hyggens skyld, og der kommer derned og er med til at sejle om aftenen. Så der er rigtig god stemning i Middelfart.